Overvejer du at købe Apples AirPods, eller har du lige fået et par af Apples AirPods-modeller? Det kan være AirPods 3, AirPods Pro, AirPods Pro anden generation eller AirPods Max, som er deres over-ear headphones. Tænker du så over, hvordan du får forbundet dine AirPods med enten din iPhone eller din Android-smartphone eller en helt anden enhed? Så det her er en guide til, hvordan du får forbundet dine AirPods med denne enhed. Du gør det på følgende måde. Hvis du parer din AirPods med din iPhone, er processen ret simpel. Det du skal være sikker på, er at Bluetooth er slået til. Det gør faktisk, at AirPods kan forbindes automatisk til din iPhone, iPad eller Mac. Det du skal gøre, er at du blot bringer dine AirPods tæt på din enhed. Og er det AirPods-modellerne med et opladningsetui, så løfter du låget op. Og herved vil der komme en pop-up frem, hvor du så får mulighed for at trykke på forbind. Er det AirPods Max, du derimod har, så skal du tage dem ud af det her smart case, som de kommer med. Og når du gør det, så kommer den her dialog også frem, hvor du kan trykke forbind. Det som der ses, der er smart ved forbindelsen med AirPods-modeller med Apples enheder, er, at de logger automatisk ind på alle de enheder, som er logget ind på din iCloud-konto. Så har du en iPhone, Mac, så har du forbundet dine AirPods til din iPhone, så kan du også tilgå dem på din Mac, uden du behøver at forbinde dem der. Kigger vi så på en Android-enhed, er fremgangsmetoden lidt anderledes. Forbindelsesprocessen den foregår, som jeg siger, lidt anderledes, og det du gør, det er, at du tager din AirPods tæt på den her Android-enhed. Her tager vi tilfældet med et par AirPods Pro, så løfter vi opladningsetuiets låg op. Og det vi skal sørge for, det er at selvfølgelig, at Bluetooth er slået til. Om bag på opladningsetuiet, der er der sådan en lille taktil knap, man kan trykke på. Den her, den holder man inde, og det gør man indtil, at man ser, at den her lille leddiode blinker hvid. Herefter, der slipper du denne knap, ellers så kan du holde den inde i cirka 10 sekunder, så skal den leddiode nok blinke hvid. På AirPods Max, der er det den her støjkontrolknap, som er placeret på den højre ørekop. Den holder du inde i lige så lang tid som ovennævnt. Nu vil dine AirPods her efterfølgende komme frem på din Android-enhed som en tilgængelig enhed. Og det du skal gøre, det er, at du skal egentlig bare finde dem og trykke på dem, og så vil den her lyd komme, når du er forbundet. Og nu hvor dine AirPods er forbundet til dine forskellige enheder, kan du høre musik, podcast, brug dem til telefonsamtaler og meget mere. Kunne du lide denne her guide, så smid den gerne et like. Her tjekker jeg ud denne gang. Peace.